Hej og velkommen til Kulturkanalen og Kunst for Tiden. Jeg har i dag besøg af Niels Steen Sørensen, som kommer fra Struer. Men der har han ikke boet hele tiden. Han har været meget rundt omkring, både herhjemme og oplevet mange spændende ting herhjemme. Han har også været meget ude at rejse. Og for hver ting, han har lavet i sit liv, og for hver gang, han har flyttet sig, både fysisk og fysisk, så er der også sket en indre rejse for ham. Og alt andet lige, så har han taget det med og overført til sine tegninger og til sine malerier. Jeg vil sige velkommen til dig, Niels. Det var hyggeligt, du havde lyst til at komme. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du har af spændende ting. Fordi umiddelbart har du jo haft et meget spændende liv og fundet på nogle spændende ting. Når du sådan synes, at livet godt kunne stå lidt i stampe nogle gange, så fik du en idé, og så forfulgte du den. Og det er jo de færreste mennesker, der gør det, kan man sige. Følger efter indeni, og så forfølger det. Ja, altså, at jeg kunne gøre det, det hænger også sammen med, at jeg har en fantastisk ledsager i livet. Og hun har også mod på alverdens ting. Ja. Så os to sammen har lavet mange spændende ting. Det er springfarlig bombe. Ja. Hvordan begyndte det for dig, sådan omkring ja, tegning og maleri? Jeg ved, du siger, at du har tegnet hele livet. Altså, hvis vi skal bygge op her hele den lange, tragiske historie, dramatiske historie, så vil jeg sige, den startede med, at jeg mistede min far, da jeg var 6 år gammel, og så var jeg altså lige pludselig alene med min mor. Og så i de næste 2-3 år, der skiftede jeg skole næsten hver 3. eller 4. måned. Okay. Og det betød, at jeg knyttede nogle venskaber til det nye sted, jeg kom. Og så 3 måneder efter, så var min mor på vej til et nyt sted hen, og så blev vi derhen. Og jeg blev... Ja, det påvirkede mig i hvert fald på den måde, at jeg til sidst nærmest murede mig ind. Og begyndte at kaste mig over og læse og tegne og lave en mekaniske ting. Og jeg kaster mig over alverden. Du forsvandt ind i din egen lille... Jeg forsvandt ind i min egen lille verden, ja. Og gjorde mig til ekspert i alverdens ting. Ja. Og jeg ville vide alt muligt om det, jeg kastede mig over. Jeg kastede mig, det kan man se i mine ting, jeg kastede mig blandt andet over science fiction. Jeg synes, det var fuldstændig afsindig spændende at læse om steder, hvor der var andre love, det galt. Tænk nu, hvis man kunne rejse ud i verden, at man kunne få tiden til at ændre sig ved at ændre farten på det rumskib, man bevæger sig i. Det er ikke dog. Tænk, hvis man kom tilbage og møde sine egne børn eller sådan et eller andet. Det er dybt fascinerende. Ja. Tænk om at skulle forestille sig, hvordan en verden så ud, som kun var ørken, eller hvor der var helt andre temperaturforhold, eller hvor det var bare en vandklode. Altså man kan jo forestille sig alt sådan en 6, 7, 8, 9-årig knægt. Jeg har jo en meget god fantasi. Ja. Så jeg futtede ud og læste alt, hvad jeg kunne, og i dag kan man stadigvæk fornemme, at den tankegang, som jeg der lagde grunden til, den ligger stadigvæk og roder rundt. Og jeg tror nok, det væsentligste af den tankegang, jeg har der, det er, jeg vil ikke låse mig fast på noget. Jeg er hele tiden åben for, kan det ses på en ny måde? Kan det her forstås på en anden måde? Kunne man forestille sig? Altså, den anden dag var der en af mine elever, der sagde, hvordan laver man 10 træer med 5 i hver række på 4 rækker? Så sagde man, lad os lige prøve at forestille sig, det kan man gøre på et stykke papir, det kan man gøre sådan. Man kan også forestille sig, at det er rummeligt. Man kan forestille sig, at det er noget, der flød rundt. Jeg vil ikke sætte nogle grænser for, hvad jeg kan forestille mig, løsningen kunne være. Ej. Og det tror jeg, det ligger deri. Sådan, det er en grundlæggende tankegang for mig, jeg lider hele tiden efter, kunne der være en anden måde. Jeg ser fuldstændig åben over for en ny vej at gå. Ja, og der er ingen forhindringer i dit liv, altså. På den måde. Selvfølgelig altså, er der de forhindringer, som er fysiske, der er de forhindringer, der er økonomiske, der er alle andre mennesker skal også være. Jeg skal ikke gøre nogen skade på nogen, men altså alt der, hvor det kan lade sig gøre, der er jeg åben for at prøve. Ja, yes. Der har du simpelthen åbne grænser. Ja, okay. Jeg lukkede mig ind i den der fantasiverden. Jeg blev mindre og mindre ude at lege, og så blev jeg den, der blandt andet tegnede også alt det, som jeg forestillede mig. Og
Ja. Skolen bliver så altså den, der er den bedste til at tegne. Ja. Og når man så får nogle skulderklap, man får lidt opbakning, så bliver det jo det, man efterhånden bliver dygtigere og dygtigere og dygtigere til. Og sådan fortsætter det. Ja. Og det har været hele livet igennem, at jeg tegnede og blev god til det. Og det har jeg resten af mit liv altså så hele tiden gjort. Hver eneste gang, jeg havde. Altså, sådan nogle bøger her har jeg utallige mange af. Jeg har dem altid med mig, og har tegneredskaber med. Så får jeg en chance, så sætter jeg mig bare til at tegne. Ja. Og jeg elsker at tegne og lytte. Og ja. Og det er jo, altså, det er jo dine små bibler. Det er jo dine små skitsebøger. Ja. Men mange gange så bruger du vel ikke. Du bruger jo ikke alle de skitser du har i bøgerne. Ikke. Du laver dem bare for at få noget ud af kroppen, få nogle tanker ud, få noget fortolket. Ja. Og så har du dem bare. Ja. Men du går vel også tilbage i dem og bladrer i dem og bruger dem på en måde, eller har du dem bare, så er de væk, når du har fyldt en bog. Jeg vender tilbage i dem hele tiden, for hver eneste gang jeg ligesom vil have en eller anden ny inspiration, jamen så kan jeg sige, prøv at kigge på hvad jeg har lavet. Jeg har jo 10.000 af tegninger. Ja. Jeg ved ikke, om vi bliver færdige, fordi altså, så, hvis man sådan skal bygge op, hvordan og hvorledes jeg blev den, jeg er i dag, ikke? Altså, så er jeg et meget udbredt konkurrencemenneske også. Jeg skal altid konkurrere med mig selv, og det er også noget med at være alene. Det er noget med, altså, at jeg kan altid finde på et eller andet, når jeg er alene, for jeg sætter en eller anden konkurrence i gang med mig selv. Ja. Tidsmæssigt, eller nå så og så meget på den, sådan, i alt, hvad jeg foretager mig. Og så bliver jeg også svømmer, så bliver jeg konkurrencesvømmer. Mm-hmm. Så det har jeg så også. Jeg har ligget i vandet, pisket frem og tilbage 3-4 timer hver dag i mange år. Og det gør jeg før stadigvæk. Ja. Og så gik jeg på gymnasiet, og der blev jeg formand for konservative gymnasiaster. Det var jeg ikke ret længe for, så fandt jeg ud af, at det var simpelthen ikke mig. Og og så endte jeg med at blive læreruddannet på seminariet. Der valgte jeg formning. Ja. Og så, ja. Ja, og andre kreative fag også, du underviste i. Ja. Og så mødte jeg min kone, og så var det liv sat på skinner. Troede du? Troede jeg, ja. Ja. Men altså, der er jo sket en fantastisk masse ting i mit liv. Og men du fandt jo også på, at det gik jo, da du ligesom havde siddet i mange år i lærergerningen og undervist, og alting var trygt og stabilt og sådan noget, så lige pludselig en dag vågnede du jo op, og så var det altså ikke lige, som du synes det skulle være alligevel. Altså de første 10 år af min lærergerning, det var så i Struer. Ja. Og, men samtidig med det, der havde vi jo en masse andre ting kørende. Vi havde vores egen private lille krokiskole, fordi jeg mener, hvis du skal være dygtig til at tegne og male, så sørg for, at håndværk det er i orden. Og et af de allervigtigste håndværk, det er simpelthen at lave kroki. Ja. Altså tegne efter en model, der bevæger sig. At lære at snappe. Kroki, det betyder altså snappe. Du skal lige fange en model. Så det havde vi én gang om ugen i vores eget private hjem. Og så fulgte jeg en masse kurser. Jeg underviste i skolen i kreative fag primært, og i videnskabelige fag, altså geografi, historie, som er min store passion også. Jeg følger med i alt, hvad der sker inden for sådan noget. Ja. Og så vi fandt ud af, da min kone og jeg havde gået på skolen der i 10 år, der skulle ske noget andet. Og vores børn var på daværende tidspunkt blevet 5-6-7 år, 2 drenge. Og hvor skal vi hen? Vi kiggede rundt, fandt ud af, vi vil til Afrika. Ja. Jeg fik en stilling som kunstlærer på et seminarium nede i Zambia, og min kone kunne få en stilling tilsvarende. Og det var altid, at vi var til samtale i København, og det er meget spændende sådan lige pludselig at komme til at opleve det, og sidde sammen med nogle sorte mennesker og diskutere, hvordan overledes arbejdsforholdene vil være dernede, og diskutere løn og alt muligt. Mm-hmm. Så udbrød der altså borgerkrig i Zambia. Danita, de lukkede kassen. Nul putte. Så kunne I ikke komme afsted. Så stod vi der, og vi havde ligesom revet vores åndelige rødder op. Ja, I altså, var der skal mentalt, ske mentalt et eller andet her. Ja. Så vi kiggede rundt, og hvad du er, vi tager sammen til Grønland. Til Grønland? Ja. Ja.
Der er jo en kæmpe forskel fra at have sat sin næse op efter det varme ja. Afrika, og så til isen. Jeg kan huske, at det synes jeg egentlig ikke var så væsentligt. Nej. For mig var det væsentligt, at der skulle bare ske et eller andet. Ja. Og om det blev Grønland, eller om det blev Afrika, det var lige meget. Ja. Så, og det endte så med, at vi fik et tilbud om, at vi kunne komme til Upernavik. Vi hæv et landkort frem. Upernavik, hvor pokker ligger det henne? Rode rundt i Grønland omkring Nuuk og lidt nordpå og lidt sydpå. Ja. Til sidst gik vi 600 km nord for Polarcirklen. Der fandt vi det. En lille ø på 10 km i omkreds, der ligger i kæmpe stor skærgård op i allernordligste Grønland. Næste station, det er Thule. Okay. Nå, jamen det bliver da spændende. Og vi to pakkede vores pikpak. På daværende tidspunkt, der havde vi en gård op på det nordlige Thyholm, som vi havde gået og udvidet fra 98 kvadratmeter til 200 kvadratmeter. Det er en af vores andre ting, som vi har brugt i vores liv, at vi køber gamle huse, og så går vi bare i gang med at modernisere dem. Ja. Og hver eneste gang, vi gør det, så siger vi, det gør vi aldrig mere. Og så gør I det alligevel. Og vi har gjort det flere gange, og vi bor også i en gammel gård nu, som vi simpelthen bare går hele tiden og moderniserer, udvider, forbedrer. Ja. Okay, vi forlod den der gård, fandt nogle mennesker, der ville passe gården, og så tog vi til Grønland, og så boede vi der i 2 år. Ja. Og det var godt nok et kæmpe skifte. Men det var jo et kulturschok, kan man sige, at komme fra Struer og Thyholm egnen, og så helt op, 600 km op i Grønland, fuldstændig isoleret med hvad? Is og isbjørne? Eller var der meget civilisation derop? Altså, nu har jeg aldrig været på Grønland. Nej, det er vanvittigt spændende at komme derop. Det første indtryk, du får, det er, at når du lander i Gangslusvak i Sønder Strømfjord, så åbner du døren i flyet, og så trækker du vejret ind, og så har du lidt den samme oplevelse, som når du er meget, meget tørstig og får en dejlig kold øl og drikker den. Det er simpelthen noget af det. Nye lunger eller sådan jamen, noget. Jamen, luften er så iltrig, og den temperatur, det er ligesom en herlig frostklar forårsdag, sådan i februar måned og marts måned, ikke? Og fyldt med ilt, fordi der er masser af vand, som luften kommer hen over, så den er sprængfyldt med ilt. Det er simpelthen så fantastisk dejligt. Mm. Det næste, du oplever, det er, at farverne, altså luften er tør derop. Og det vil sige, at herhjemme i Danmark, der møder du den der vanddamp, der ligger i luften, og gør, at det hele bliver sløret, og meget hurtigt, så bliver der sådan en gråtoning af tingene. Og det er der ikke derop. Luften er tør. Det vil sige, at farverne de er intense. Du kan se rigtig, rigtig langt, og farverne bliver ved. Stærke farver. Ja. Og så kan du se, at der jo ikke er alt det her skov og alt sådan nogle ting. Du kan se naturformerne. Ja. Så det er det. Og så er det dramatisk. Ja. Du er virkelig tæt på livet. Jeg siger altså, i Grønland, der er der ikke alle de her mellemtoner. Det er sgu nærmest liv eller død. Så det kan vi så vende tilbage til eventuelt. Men så havde vi den kæmpe store plus, at hvis de er ud af det der fly, så får vi at vide, at der er telestrække. Der er ingen helikopter, der flyver. Det betød, at vores rejse fra Sønder Strømfjord og til Upernavik kom til at tage 3 uger. Okay. Så vi fik virkelig, ellers kunne vi bare fløje med helikopter. Ja, ja. Og så var den overstået. Så er det taget 2-3 timer, ja. Så var vi derop. Nul. Du tog det 3 uger. Så vi fik simpelthen... Men det var jo også en oplevelse. Fantastisk oplevelse. Og uventet og spontant. Vi kom og... til den ene by efter den anden, mødte nogen, som vi havde mødt tidligere. For der er nogle forberedelser til sådan en tur derop. Man er sammen i en uges tid med de, der bliver sendt ud det år, ikke? Ja. Dem havde vi mødt på LO-skolen i Helsingør. Så hvad sted vi kom til? Jamen, her bor Kristen og Petra. Bang! Vi finder dem, og så er vi sammen med dem, og de har allerede købt en båd godt ud og sejle rundt og opleve de der ting. Så kommer vi til i Lulleset, altså Jakobshavn. Der var der nogle andre. Godt. Så det var jo en fantastisk rejse i sig selv. Fantastisk, at vi fik lov til at få den oplevelse. Du har jo den her med fra Grønland, og det viser jo også, at der ikke er nogen begrænsninger på, hvor man kan male og hvorfor. Du sagde, at du havde malet den her i næsten 20 graders frost. Ja, ja. Vi kom til Upernavik. Det kan jeg snakke meget om. Om vinteren ligger der is. Det er et stort fastland. Alle øerne er frosset sammen.
og der ligger 2-3 meter tykt is på. Alt samfærdsel foregår på hundeslæde. Min kone var specialundervisningslærer eller specialundervisningskonsulent i hele Upernavik distrikt, det er distrikt på størrelse med Jylland. Ja. Og det betød altså, at hun havde nogle tjenesterejser. Og der kunne jeg så spørge fri. Jeg var leder af et skolehjem deroppe. Men så kunne jeg få nogen til at passe det der skolehjem, og så kunne jeg tage med hende på sådan en tur. Og så tog vi simpelthen sådan en 5-dages tur, 150 km eller 100 km sydpå. Og her har vi så været i Sønder Upernavik. Og der har jeg så siddet, altså overalt, hvor der var chancer for det, havde jeg mit tegnegrej med, enten med akvarel, hvor jeg ikke brugte vand, for det fryser jo. Ja. Jeg brugte alkohol til at bruge med malemiddel, når det var akvarel. Og ellers så havde jeg kridt. Og det der, det er så fra Sønder Upernavik. Ja. Og det beviser det der dejlige, bløde lys, der er, hvor farverne de er dybt intense, og så ligger solen og giver sådan det rosa skær. Ja. Jeg med utallige af dem der. Ja. Ja, det, ja. Det kan du jo ikke lade være med, når du er, når du er maler og tegner, og det ligger i dig, så griber du de motiver, der kommer. Ja. Og det er dybt fascinerende at være i Upernavik. Du kommer, som jeg antydede før, tæt på liv og død. Altså, når du er ude at sejle, der findes en dødemandsknap på sådan en båd. Man får så anskaffer sig en båd. Ja. Og en motor, ikke en 6-hestes motor, nej, en 40-hestes mariner. Sådan, at når du er oppe, så skal du op og plane, og så er du oppe i 40-50 km i timen. Ikke? Ja. Og det er nærmest er kun benet, der stikker ned i vandet. Resten af båden, der ligger op og er planet. Ja. Og så drøner du ud, og så er du på jagt. Du anskaffer dig lynhurtigt et haglgevær og en sarko-riffel, og du får den lærer at skyde ind. Altså, det man slet ikke forestille sig, at det var sådan noget, man skulle til. Men det bliver det, altså. Det lød jo meget primitivt. Det var, var det en primitiv måde? Det var en helt anden måde at leve på end i Danmark, men følte du også, det var noget primitivt? Jeg vil ikke kalde det primitivt, jeg vil kalde det simple living. Ja. Altså, du er tæt på nogle helt basale ting. Ja. Det her med altså, at gå ud og skyde din egen mad, eller fange det. Ja. Mad. Ja. Og det vil jeg sige, jamen, det er simple living, og det har jeg utroligt meget sympati for. Fordi hvis jeg overhovedet har et eller andet budskab, så er det noget med, at vi fjerner os for meget fra det rigtige måde at leve på som mennesker. Ja. Og det er væsentligt meget af det, jeg tegner, der ligger bag det. Ja. Og, og det ligger også i, at jeg deroppe har oplevet. Der sker jo det mærkelige, at der kommer en eller anden af ens danske kolleger, der er både danske og grønlandske kolleger deroppe. Der kommer en dansk-grønlandsk gift kollega hen til mig og siger, om han må hjælpe mig med at blive fanger. Ja. Lære mig alt det der. Og jeg siger, skal man det? Ja, skal man gå det? Du skal lære at køre på hundeslæde, du skal have en båd, du skal have en motor, og så skal du have nogle geværer, og så skal vi ud, og så skal vi have nogle fangstredskaber. Og så skal jeg nok lære dig det der. Og stille og roligt begyndte han så. Han var min mentor, så jeg fik lært alle de der ting, og alt havde jeg selvfølgelig tegnegrej med, så når jeg havde en chance, så ligger man der. Men tænk, altså, som jeg sagde før, i Upernavik, eller i Grønland, farverne er intense, naturen er ekstrem, der er ikke nogen bevogtning, det vil sige, du kan se landskabsformerne, og de er dybt dramatiske. Ja. Du ved, det er dramatisk. Du ved, hvis du falder over bord, så har du 1-2 minutter, så er du død. Ja. Der sidder der også en dødemandsknap på din motor, sådan at hvis du falder over bord, så begynder den at sejle i cirka, så må du håbe på, at du får fat i noget. Ellers må du helst ikke være ude alene. Jeg har nogle dramatiske historier, hvor jeg har været ude alene, hvor det er simpelthen været, virkelig har været overbevist om, altså, at hun så mig aldrig mere. Ja. Og så dukker jeg op igen. Men hvad fik jeg så til at forlade Grønland? Fordi det lød jo som et virkelig iskoldt eventyr. Ja. Altså, Jeg var leder af skolehjem, men samtidig havde jeg også nogle undervisningstimer op på den lokale skole. Og min kone havde også der, samtidig med hun var specialundervisningskonsulent. Ikke? Og så var vores børn der jo også. Mm. Og de var jo så 6 og 8 år eller sådan noget, eller 5 og 7, jeg kan ikke huske det der omkring. Og hvis jeg så i en undervisningstime siger til et eller andet grønlandsk barn, du har ikke fået læst din lektie, og det skal du gøre. Og nu er det altså anden gang, jeg tager dig i, at du ikke har fået læst det her, sådan nogle ting. Underforstået. Om natten har jeg, altså, vi skal lige have med, at derop var der nogle gange
lys hele tiden. Det vil sige, at hvis du for eksempel stod op klokken 4 om natten, fordi du så lys på toilettet, så lige lindede på det der tykke tæppe, der var for dine vinduer, fordi der var lyst udenfor, ja. Så kunne du se, at så løb Akraluk, han løb rundt og sparkede fodbold lige nedenfor. Ja. Og så klokken 8, der har du ham til matematik. Og så ja. Siger du, jeg ved godt, hvorfor du sidder og snokser over, hvorfor du kan læse dine lektier. For du laver jo sparket fodbold klokken 4 i nat derude, ikke også? I frikvarteret efter, så var han efter min dreng. Så var det min dreng, der blev knøflet. Ja. Fordi jeg havde skilt ud. Ja, lige præcis. Og det vil sige, at altså, efterhånden så havde de jo en eller anden krab på en. Altså, at hvis du skiller for meget ud på den og den person der, så går du over din dreng. Går det ud over din, ja. Ja. Så vi fik det faktisk bedre og bedre i Upernavik, Birte og jeg. Ja. Men det gjorde vores børn altså ikke. Nej. Så det sidste så sagde vi, at hensyn til vores børn, så må vi altså tage hjem igen, fordi de skulle jo, de skulle jo ikke lide under. Nej, de har fået nogle fantastiske oplevelser, ja. Og vi har stadigvis som vores store drøm at vende tilbage. Ja. Men det er jo altså 30 år siden, vi var deroppe. Så, der kan være sket meget, så det ikke er, som det var dengang, men nu har I jo så den fordel, at børnene er voksne. Og jeg har den krølle på den historie der, at en af mine gamle elever fra Gimsing skole, han er deroppe nu, og har været der i utal af år. Ja. Og han sender stadigvæk fotografier tilbage. Så jeg kan hele tiden følge med, hvordan det ser. Udviklingen. Ja. Jeg kan følge med og se, hvordan okay. det er, og se, ting har ændret sig, og der er nogle ting, der er det samme. Ja. Så jeg har stadigvæk en stærk kontakt til Upernavik. Hvor meget Grønland tager du med i dine malerier? Fordi du har dem jo i den, vi lige så før, og sikkert også i et utal af dine tegninger. Men jeg tænker på malerierne her, for jeg synes jo ikke, jo, den bagved dig, ja. Det er jo for mig at se et isbjerg og noget deroppe fra. Ja. Umiddelbart. Altså, at det billede, at vi hængte det, eller jeg hængte det billede op nu og her, det var fordi, jeg tror, det væsentligste det er, når farverne, bortset fra den tørre luft, bliver så intense, så er den blå farve meget dominerende. Mm-hmm. Og den blå farve, som du møder i Grønland, den tror jeg nok, den er røget ind på lystavlen inde i mit hoved. Ja. På min kommandocentral, der ligger blå meget højt. Ja. Og til gengæld ligger grønt utrolig lavt. Jeg har det meget, meget svært med grønt. Jeg har tit spekuleret på, hvorfor. Men altså, ja, og så langt ligger grønt jo ikke fra blå. Altså, nej, det gør den ikke, men altså, det skal bare smide lidt gul i, sådan det jo. Ja. Men altså, jeg har det svært med grønt, og kigger mig rundt. Der er ikke ret meget grønt. Til gengæld er der meget blåt. Der er så de sidste år her kommet mere og mere varmt ind i det. Ja, nogle mere rødlige farver og nuancer. Ja. Yes. Jeg har stadigvæk masser af billeder inde i hovedet fra Grønland. Altså, i det hele taget må man jo sige, at min billede er jo et udtryk for hele det liv, jeg har levet. Og det vil sige, de situationer, jeg har oplevet i Grønland, er med i mit livssyn og dermed mine billeder. Farvesyn er det med. Så ja. Ja, det følger med, uanset hvad, fordi ja. at det er jo din måde at få fortolket dit liv på og dine oplevelser på, ja. Og de begivenheder, der sker i livet. Ja. Men jeg synes, når jeg kigger op, de her to, de ser jo helt anderledes ud. Der får jeg jo ikke tanker omkring Grønland, når jeg ser på dem. Den, der hænger bag mig, altså det, men det, nu er jeg ude i noget science fiction også, for jeg tænker mere, jamen det ligner, at det er nærmest sådan nogle rumskibe, der hænger over en by, ja. Som man måske har set i en eller anden science fiction film. Ja. Så det ved jeg ikke, om det er helt forkert, eller hvad det er, du har fortolket her og malet her. De to billeder derovre er lige blevet færdig. Så det er, vi tager et vældig spring frem til lige her nu. Ja. Men de har så været undervejs lang tid, men er så blevet gjort færdige nu. Og de hænger egentlig sammen med det, som mit liv så senere hen har udviklet sig til. Fordi, det kan vi så vende tilbage til, så forlader jeg lærergerningen på et tidspunkt, og så bliver jeg kro-hotelejer, og i forbindelse med det rejser jeg overalt i verden. Det kan vi også bruge tid på. Men lige for nylig, inden for de sidste par måneder, har Birgit og jeg været i den persiske golf og har besøgt Abu Dhabi, Dubai, Oman og hele taget de områder der. Og det har selvfølgelig også sat sig ind på lystavlen. Ja. Altså i Dubai,
der møder man jo, altså, hvad mennesket, når de har stort set ubegrænsede mængder af penge, hvad de så kan finde på at gøre. Og jeg må indrømme, at jeg synes ikke, det er særlig sympatisk. Det kan være, man siger, det er meget fascinerende. Det er storslået, hvad er de der? Ja, det er fascinerende at opleve, at man går rundt i verdens største, højeste, hvad ved jeg, det skal det nemlig være, for ellers gider de ikke lave det, at gå rundt i et kæmpestort, super mega af forretninger, 1200 forretninger under det samme tag, som er så stort, altså, at der kører taxaer rundt, for man kan slippe sine varer hjem. Der går den lokale befolkning går rundt. Med deres koner og køber ind og stråler langt væk af, at de er rige. Altså gennemsnitsindbyggerne, den lokale befolkning i Emiraterne har jo 5-7 biler, kæmpestort hus, 7-12 børn, betaler ikke skat, har ubegrænset frihed til at gøre, hvad de nu vil, drive deres forretning og sådan nogle ting. Okay, også nogle af dem meget, meget bevidst omkring, hvordan verden udvikler sig, og prøver også på at bruge den rigdom, de har, til at gøre gode ting rundt omkring i verden. Men jeg synes altså, at Dubai er et udtryk for, hvad penge kan gøre. Og i sådan et supermarked, eller sådan et super palace med 1200 forretninger, så kommer man til et af verdens største akvarier, den er pludselig midt inde i det der center. Og lidt længere hen, så kommer man til en kæmpe stor skøjtebane, hvor folk de drøner rundt i 3 etagers højde, kan man kigge ned på sådan en kæmpe stor isskøjtebane, ikke? Altså, det kan ikke blive stort nok, nej, flot nok, og det vælter med overflod, og altså det. Men det lyder, altså det lyder jo rigtig meget overfladisk. Ja, det er og specielt nu, når jeg har din smukke Grønlands historie inde i baghovedet, fordi det var jo helt anderledes intenst og nærværende og alligevel storslået, men på den naturlige måde. Ja. Ikke? Grønland er jo storslået på en naturlig måde, og det er det andet jo ikke. Nej, altså. Altså, vi nærmer os jo ligesom sådan lidt mere essentielt. Jeg har den holdning der til Dubai, og har skildret lidt af de der, at jeg synes, at vi som mennesker er på vej ud af en bane, som jeg er ikke sikker på, at vi skal fortsætte ud af. I hvert fald skal vi sørge for at foretage nogle andre ting, sådan at vi som mennesker bliver ved med at hænge sammen. Ja. Min svigerdatter, hun var på barsel for godt et år siden, og så da hun så var færdig med den barsel, så startede hun i skolen igen. Og så tænkte hun, det er utroligt, som folk de drøner rundt, og den måde, som de snakker på, og de virker stresset, men må det ikke, det er bare sådan lige er her og nu, og sådan nogle ting. De falder nok ned. Der må være sket et eller andet. Sådan det fandt, noget. Og der går et par dage, og så prøver hun at mærke ind i sig selv, sådan, jamen nu er de ikke så stresset længere, og nu begynder det begynder ligesom at ligne normalt igen. Og sådan noget. Og så fandt hun ud af, det var hende selv, der skulle ind i det gear, i den trommerum, i det tempo, som det var. Ja, det vil jeg lade være slutsætningen. Okay. Og så vil jeg sige tak, fordi du kom. Ja. Og jeg glæder mig til, at du kommer igen, fordi at vi skal jo krasse meget mere i din malingsoverflade. Vi skal jo vi skal også snakke noget mere omkring opbygningen af dine malerier, og hvordan du kommer ud med dine billeder. Så jeg vil glæde mig til, at du kommer igen, og så snakker vi om det, og finder ud af lidt mere omkring din tegninger og dit maleri. Okay. Og til jer derude vil jeg sige tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har nydt den her halve time. Jeg synes i hvert fald, det har været utroligt interessant og høre Niels Steen Sørensen fortælle om hans simple liv oppe i Grønland, og hans almindelige liv, som vi kender det herhjemme, og så hans oplevelser i den mere overfladiske del af verden, og hvordan maleriet har været der altid, og stadigvæk overtager mere af ham. Men kig med i næste uge, så er vi tilbage igen. Tak fordi I kiggede med.